leg med jer. Hernede i Billebølle, der holder vi lidt udsalg. Jeg er lidt crazy, men I skal ikke være i tvivl om, hvor mange procenter man kan spare. Og det er faktisk for i dag og hele ugen ud. Vi kører det på hele butikken, og det der i forvejen er nedsat, det er det selvfølgelig ikke, men det er normalt hernede. Vi er ved at få masser af sommervarer hjem, så det er derfor, vi lige skal have ryddet lidt ud hernede i butikken. Og 30% hele ugen. Jeg glæder mig til at se jer hernede.